Pero yo...
שלא כל יום אנחנו עומדים לחיות מחדש. Ich glaube, man ist so, oder?
Talk to Jordan. Oh, lecker. Die aus netteres, kleineres. Meiner Vorstellung.
kunne lige gå derover og vente. Nu har jeg brugt jer. Jamen, jeg har fået bolle til før andre, så det ved jeg ikke. Thank you.
Man kan jo gøre det, og man kan gøre det helt fanatisk og ikke have noget overhovedet. Og det er musikere, der siger det.